Peeps, One Minute Weekly er tilbage for sidste gang i år med part 2 af den årskavalkade, som jeg startede i sidste uge. Lige om lidt, så kommer min nytårsforsætter, men først vil jeg bare benytte lejligheden til at sige tusind tak til jer, der følger med. Jeg hører fra mange steder, at I ligesom følger med i de ting, som jeg går rundt og laver, og det betyder bare sindssygt meget for mig. Okay, nytårsforsætter. Jeg skal til at fundraise til GFD Collective sammen med Sanne. Jeg skal til at lave beat til GFD Collective. Jeg skal producere videre på Yoga Electronics albumet, fordi jeg har fået et arbejdslegat. Yay! Men det forpligter. Og så skal jeg mixe på mine egne ting, så jeg kan få noget af det udgivet. Men sidst men ikke mindst skal jeg via det der med at arbejde effektivt, jeg arbejder struktureret, ligesom til at forholde mig seriøst til, hvordan tjener jeg penge på det her virke. Og det bliver årets store udfordring. Vi ses i 2019. Tak for i år. Hej!